Jeg har taget ud til Stormgade for at vise jer den her super fine toværelses lejlighed lige her bag ved mig. Lejligheden den har, som jeg står ude på lige nu, en lille terrasse, som man har mulighed for at benytte her i det gode vejr. Går man direkte fra terrassen her, så kommer man ind i lejligheden. Du kommer direkte ind til et køkkenalrum, hvor der altså både er plads til, at man kan have spisebord og sofa. Går man videre fra køkkenalrummet, så kommer man ud på lejlighedens badeværelse. Det her det er lyst og lækkert, og der er separat bruseniche. Der er mulighed for at tilkoble vaskesøjle, og så er der altså det her store, lækre spejl. Lige til højre for, når man kommer ind ad indgangen, så er der altså også lige mulighed for, at man kan hænge sine jakker og stille sine sko i et lille entréområde her. Det sidste her i lejligheden, det er altså det store soveværelse. Herinde er der masser af plads til at indrette sig med en stor seng, samtidig med at hele endevæggen her har indbygget skab, så der er masser af plads til opbevaring. Tager man elevatoren heroppe på 6., der finder man altså både fællesvaskeriet og det fælles selskabslokale. Festlokalet, som du har mulighed for at leje, det er altså både udstyret med bordfodbold, bord og stole, der er køkken, der er et musikanlæg, du kan få mulighed for at spille dart, og så er der altså en sindssygt god udsigt herfra. Synes man ikke helt ens altan er nok, så har man også mulighed for at komme herop på den fælles tagterrasse og nyde solen enten på liggestolene eller ved bordbænkesættene.